du måske ikke vidste om bandet i forvejen. Og det kan være, at du er fuldstændig ligeglad. Det kan også være, at du tænker, det var da egentlig pudsigt. Drengene i Yesayer, de er meget store fans af både Beyoncé og Tina Turner. Meget store fans. Og faktisk har der på et tidspunkt været splid i gruppen, som gik på, hvem er størst, Tina Turner eller Beyoncé? Og der skete så det, at der indgik et kompromis, som hed så, at okay, Beyoncé, hun er størst for sin tid. Tina Turner var det i hendes tid, da hun var på sit højeste. Og en af grundene til, som de synes, at både Tina Turner og Beyoncé er fantastiske, det er, fordi de både kan synge og danse på samme tid, det er udtalt i et interview, Yesayer. Generelt så er Yesayer meget... de går meget op i live-udtrykket, og de er ikke gang for at spille på utraditionelle spillesteder. For eksempel har de spillet på det museum, der hedder Guggenheim i New York, som er sådan et rundt museum. Og så har de også spillet i Subway. Og faktisk så kommer de nu også spille på koncert i Danmark snart. Det gør de den 8. marts i København på spillestedet Vega. Men lad os høre Yesayer her med Patrice Ungoli. Det hedder Patrice Ungoli.
P3-nyheder. På den anden side af P3-nyhederne, der har vi blandt andet en Danmarks premiere på et nyt nummer fra Faithless. Men indtil P3-nyheder, der skal vi høre Trouble Is fra Turbo Weekend her i Joker Remix.